Jeg gik i sin tid ind i bestyrelsesarbejde, fordi jeg gerne vil gøre en forskel. Jeg synes, der er mange ting i det danske sundhedsvæsen, som har brug for, at man har et godt fokus på, hvordan vi gør det bedst muligt. Vi mødes sådan 6 gange om året. Der har vi 2 dage, hvor vi har en fast dagsorden, som vi får tilsendt på forhånd sammen med mødeindkaldelser, og hvor der også er vedhæftet forskellige ting, som vi skal bruge til drøftelserne, når vi mødes. Til selve møderne, så er vi meget fokuseret på det, der skal bearbejdes og drøftes. Men derudover, så har vi det også godt socialt sammen ved siden af. Og det vil man også gerne, fordi det betyder noget i forhold til det mod, man også skal have for at sige sin mening i et lokal. Noget af det, som jeg synes er betydningsfuldt, det er vores fokus på arbejdsmiljøet som ledere, og hvordan vores lederliv er, hvordan vi for ledere til at trives og til at være dygtige og gode ledere. Fordi det har vi alle sammen fortjent, at både som ledere, men også som medarbejdere og patienter. Jeg synes, det er vigtigt, at der er flere, der stiller op. Vi har godt af at blive udfordret, så det ikke er de samme, der altid sidder der, men at der kommer nogle nye og kan være med til at præge udviklingen. Noget af det, jeg har fået ud af at være i bestyrelsen, det er at få en sammenhørighed, at vi faktisk er rigtig mange, der gerne vil gøre en forskel. Og det har været rigtig godt, fordi man godt kan opleve, når man sidder i sin egen organisation og synes, at man er i gang med at slås med vindmøller. Så er det rart at møde med andre, som er villige til også at tage kampen op.